Det, der får mig til at smile, når jeg er på arbejde, det er jo mine kollegaer. De gode oplevelser i hverdagen, hver dag, sammen med de borgere, jeg kommer ud og hjælper. At komme ind til en beboer, og så at de kigger på en med et smil og tager en i hånden. Det er, at jeg har nogle gode kolleger. Vi har et godt fællesskab. Kunne hjælpe vedkommende med et eller andet problem, hun har stået i. Det kan også være i middagssituationerne, hvor de er rigtig glade, og hvor vi synger og hygger os sammen. Hvor vi støtter hinanden og hjælper hinanden og pjatter og har det sjovt. Når man arbejder med mennesker i sundhed, det er så dejligt. Det kan være bare personale imellem, hvor vi har lidt sjov med hinanden og hygger os. Så der er meget at smile af hver dag, vil jeg sige.